Lad mig sige, at det må være den røde knap der, ja. Ja, så, ja. Det er sommer, det er sol, og det Ja, det er vel det nærmest, man kan komme. Goddag alle sammen. Og glade, dejlige sommer. Der skulle lige komme en lille sommerhilsen her, og det der fasebog, inden vi også vi bliver arbejdsramt igen fra Klavemand. Eller, jeg skulle måske hellere sige, fra anti-Klavemand. For jeg har nemlig besluttet mig for, at den her sommerhilsen, den skal overhovedet ikke gå med brokkerier. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg gør det. Nej. Jeg gør ikke er stoppet med det klagen. Det kan jeg godt sige jer. Det er mest fordi, min læge han sagde, at hvis jeg bliver ved, så får jeg en pjosk. Og det vil jeg faktisk helst have. Så nej, I skal sgu være glade for, at i år, der vil jeg klage. For der har Heksen vand en hel del, man kunne have klaret over her i den første halvdel af 2024. Altså, det hele det starter jo bare en ny savn. Bare se der, midt i dronningens nyhedstal, så sidder dronningen midt i fjernsyn og siger op. Det vil jeg godt have lov til at klare over. Jamen, hvad tænker hun dog? Hvor er det bare typisk, man skal have det hele drejet over sig selv midt i en nytårstal. Ja, det vil jeg godt have lov til at klare over. Jeg vel så, jamen, jeg er for syg til at være dronning. Nu kan jeg ikke mere. Jamen, for fanden da, Margrethe. Den går her, Granberg. Slet med, at hun har sagt, at vi skal yde noget mere alle sammen. Og det gælder også dig. Det kan jeg godt sige dig. Jamen, jeg har fået ondt i ryg, så nu pensionerer jeg mig selv. Jeg har sgu da ondt i ryg. Derfor kan der pensionere sig selv. Så hvad er der for noget? Vi skal yde en ekstra indsats alle sammen. Og det gælder også dig. Det vil jeg godt have lov til at klare over. Og hvad sker der så? Ja. Så skal vi til at have ham der Fitness Frederik som konge i stedet for. Det vil jeg godt have lov til at klare over. Nu havde vi lige vendt os til hende Margrethe der. Nej. Så skal vi til at spæne rundt i alle små flækker i hele Danmark til Royal Run sammen med kong Frederik. Jeg kan godt sige, der bliver mere end 2 torsdage den uge, end jeg melder mig til Royal Run. Det kan jeg godt fortælle. I kommer sgu til at se mig rende rundt der er kong i en eller anden gudsflat lille bitte flæk. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg vil så. Man skulle da tro, at han fik motion nok med alle de børn, han har fået sat over finanslov. Men nej. Det vil jeg godt have lov til at klare over. Ja, så gik det også ild i børsen. Det vil jeg godt have lov til at klare over. For så gik alle tv-stationer, der er fuldstændig i selvsving. Vi rydder hele sendefladen og sender ild og brand af hele tid. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg vel så. Der skulle ikke noget at sige til, at det lort, det brændte ned. De brandmænd kunne jo ikke komme til, for der stod alle kamerafolk og alle journalister og spærrede det hele. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg vel så. Og hvad for noget at rydde hele tv-signal. Bare fordi, at der er en eller anden tilfældig hus over København, der brænder ned. Så en gang københavneri, det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg vel så. Der var sgu ikke nogen, der sendte noget i fjernsyn. Da min nabo, han kom til at spænde lidt for meget til Sankt Hansbål, og hele skue, den brændte ned. Nej, det kom ind i fjernsyn. Og så, men det værste var sgu da, at vi skulle stå og høre ham, Brian Mikkelsen, og skulle stå og tude over, hvor forfærdeligt det hele det var, nu har jeg børst mig ned, vi kan aldrig nogensinde få den bygget op igen. Jamen så siger der for helvede, og kom i gang, Sjæl. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg vel så. Og hvad er for også for noget med de der meteorologer, var? Dem vil jeg godt have lov til at klare over, jeg vel så. Hvad fanden, har de trukket der uddannelse i en automat, eller hvad? Det er sgu da lige før, at min kanariefugl, den er meget bedre til at gætte, hvad jeg ved, den bliver, end de er. Der er person alle sammen, der kommer en 100-års hændelse. Det vil regne for satan, der får jo ud og har tømt hele nabolags sandkasser og har lavet sandsikker, barrikaderet det hele huset og tøder for vinduet, og så satte jeg til at vente. Og hvad kom der så? 14 droger! Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg ved så. Nu er jeg blevet upopulær i hele nabolag, fordi at jeg har tømt alle sandkasser for sand. Og ved du hvad, lille Peter Tannet, det er sgu konsekvenser, når man gætter så meget forkert. Nu har jeg 10 kubikmeter sand til at ligge ude i indkørsel, og kommer du måske og skovler det væk, og alle naboers unge, de kommer rendende konstant for at lage i. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg ved så. Og der var også en eller anden skide polak fra Polen af, der mener, at man godt må komme her og slå og slette med det. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg ved så. Det gør man sgu ikke. Man kan ikke bare rende og slå, og alle dem, man er uenig med, eller man ikke kan lide. Hvis det var sådan, så var det den ondt, den løn med manden her i landet, der skulle have snakke lovsinger, det kan jeg godt fortælle jer. Nej, så må du sgu rejse til en anden lag og banke af statsminister. Det må næ,
sommeren ind og hos trammer, det kan jeg godt sige dig. Jeg kunne måske have forstået, at det er en eller anden dansk socialdemokrat, der havde prøvet at banke noget fornuft ind i hovedet. Men det var det. Det var en polak. Det vil jeg godt have lov til at klare over. Altså, hvis du er utilfreds med statsminister i Danmark, så kan du have penge hjem. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg ved så. Og ham der Trumf der, altså, ham vil jeg også godt have lov til at klare over. Så kan han beskylde alle mulige andre for at gå og snyde bedrag. Og hvad gør han selv? Så bliver han selv taget med fingre i akadot. Det vil jeg godt have lov til at klare over. Så en uærlig mand. Nej. Men det var sgu da en streg af regning for, at ham der Biden der, at han trak sig. Ja. Og så fik hende der Kamelen Harris til at stille op, så i stedet for, den havde han sgu have regnet med. Nej, det kan godt være, at han godt vil have lov til at klare over det. For nu kan han ikke bare vinde ved at stå og vente, at Biden han blev gammel nok og dummer sig selv. Det kunne han godt have lov til at klare over. Ja, han ved så. Ja, nej. Men selv i USA, der løser vold jo ikke alle problemer. Hvad? Nej. Og det må da sikkerhedschef have bøde for. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg ved så. Jamen, hun skulle jo sørge for, at Trump, han var i sikkerhed. Jamen for Holland der. Man kan da både spare over sikkerhed, og så regne med at være sikker. Jamen for helvede da. Tænker du, hvordan du sidder ovenover, Trump, eller hvad? Det er da logik for at perle hans lede, Trump. Jamen, hun har jo gjort området sikker nok, så hun skal fyres. Hvad er det der for noget vrøvl? Sikkert er hun sgu da fin. Han kunne jo ramme alligevel. Det vil jeg godt have lov til at klare over, jeg ved så. Nej. Og for øvrigt, unge mand, hvis du vil skyde nogen, så gør det, at de arbejder ordentligt for helvede. En hver. Ja, jeg ved sgu da, at en riffel, den trækker lidt til venstre med det vindforhold, der var derovre. Sig mig, tænker du overhovedet af med nederste etage, eller hvad? Nej, I skal satan lyne med, hvad jeg er glad for, at jeg har holdt op med at klare. For ellers er det blevet en meget trist sommerhilsen, det her. Giv jer en god sommer. Ja, det har den slukker.